Kim, kig på mig. Er du sikker på det her? Okay. Stop! Skid jeres mor, mand! Så er det der! Hvad laver du, mand? Kom nu! Hey! Hvad fanden gør vi, mand? Find til ringen. Du kan ikke af, Frank. Du skal sgu ikke tænde for den lort. Tim, du lover mig, at du ikke bliver vild med det her, ikke? Ja, ja. Og bilen, den holder der, hvor vi aftalte. Det er løgn. Det kræftede mig løgn, Tim. Du skræft den bil, det er det eneste, jeg bad dig om. Åbn den der, siger jeg. Jeg er kun praktikant. Vi er sgu nødt til at give os noget arbejdsro herinde. Kom da nu! Giv mig pengene. Vi to, vi hjælper hinanden. Hjælper? Jeg kører mig ind i et vejtræ. Og så pløk mig ned bagefter. Kanon der. Er du sindssyg, det virker. Det er ikke mor, der har spurgt en madpakke til dig, vel? Jeg har brug for noget sukker. Du skal ikke sidde og have fin mad nu.